Hej, og velkommen til AM Gaming, og velkommen til Minecraft. Det hakker lidt, men jeg har revanche mod far, fordi sidste gang vi spillede mod hinanden, der tabte jeg. Men nu er der revanche. Far han har valgt Barcelona, og selvom jeg har Barcelona-trøje på, så betyder det ikke, at jeg holder med dem. Jeg holder med PSG, som jeg er. Ja, og far han er også klar, og så skal vi bare spille FIFA 22. Og vi ser lige at de lige laver noget, eller de lige ser hvem det skal starte, og det skal PSG, og det er de hvide Paris Saint-Germain. Her har vi holdopstillingen. Ja. Og vi så ikke fars, fordi han, jeg er bedre til end ham nu. Nu vinder jeg. Ja, Messi. Skal vi starte det med et mål? Okay, sgu ikke. Eller skal vi? Ja. Det ville også være vildt, hvis vi startede med et mål. Okay. Gør I? Nej. Så jeg kan jo på squiz. Men så bliver bare mega langt væk. Så jeg kan ramme os. Antips. En babs p. Okay, jeg kan ikke helt udtale hans navn, men vi er godt i gang. Var p? Nej. Og så lige få tackle ham. Så jeg kan på squiz. Kimi. Op til Mbappé. Mbappé. Ja tak. Og så lige igen. Og så med sig. Og selvfølgelig. Selvfølgelig skal det ske. Okay. Kimi. Mbappé. Dommer. Okay. Petri. Aguayo. Dembélé. Ja, tak. Det er de to klubber, Messi har spillet i som voksen. Og men det er bare Messi er på PSG side. Okay. Hej. Jeg kommer til Dion. Men der er ikke noget. Og Donnarumma. Der er en Lilling. Og til Amos. Hen til Bernard. Rati. Jeg kan bare alle navne på Harus. Hey. Kimi. Ronaldo. Messi. Ah. Ah, Kimi. Skal den langt væk. Han tager bare pæs, som jeg kan nå. Så er det selvfølgelig til stil. Verdens bedste mål. Følger mig bare. Jeg synes bare, at han er god. Yes. Guy. Hvorfor står der egentlig Ganna? Han hedder Guy. Ikke Ganna. Nå, det er nok fordi, han hedder Ganna Guy. Kimi. Messi. Mbappé. Okay. Emerson. Vi har ikke Neymar eller noget som er. Nej. Det skulle det gøre godt for. Så skal der ting. Okay, det gør det så ikke. Et Podre. En ballet. Okay, jeg kan ikke få min ene arm ind. Okay, hvordan gør man? Okay, det kan jeg. Okay. Hvor skal han til frispark hen? Ingen mål?
bare... Ja, den redder den rummer. Og så skyder han den væk. Næh, Mbappé. Okay, du kan ikke nå den. Du er hurtig, men du kan ikke nå den der. Det er så også okay. Amas. Bernard. Alle. Nej, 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 få den væk. Aguero. Skyd den bare over til mig. Så er det bare Ronaldo. Nu. Okay. Jordi Alba. Sejt. Så bare den væk. Marquinhos. Det er som om jeg ikke engang gør noget. Så tager han bare. Han er bare en god forsvarsspiller. Nej. Oh nej. Oh nej. Okay. Der er ikke mål, og der er også offside. Op med den. Det skulle det gøre godt for. Det er ikke at sige. Han viste pege. De Jong. De Lille Jong. Nej. Takle, takle, takle. Dejlig. Okay, ikke mere. Glem hvad jeg sagde. Og så skår han i de sidste af tilsiden. Og det starter på et målspark. Nej, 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 nej. Og endda Dembélé. Fuck det. Jeg prøver at springe det over. Hvorfor kan jeg ikke springe det over? Messi. Nej. Okay. Nej. Kom væk. Donna. Emma. John Bernard. Thank you.
Messi. Åh, det går ikke godt. Ronaldo. Nej. Tak. Så lægger den over til Mbappé, som ikke afslut. Så er det Guy. Over til Verratti. Nej, jeg gider ikke lukke den. Nå. Ej. Så skal det bare nu. Okay, det her gør rigtig meget nu. Nej. Det der. Så nu. Nu er det nu. Ej, tre. Jeg kan ikke nå at vinde. Jeg er lige så godt for at få for det her kan jeg ikke gøre noget. Det der, det var den sidste ting, der kom til at ske. Nej. Shit.
tak fordi du så min video. Husk at like, subscribe og kommentere, og det er nemt og lækkert. Hvis du gerne ser flere med videoer, så bare gå ind på min kanal, eller Emmy. Hej hej. Vi ses i den næste dejlige, lækre gamer-video. Hej hej.